God formiddag denne onsdag 20. januar i 2021. På søndag der har vi sidste søndag efter Hellig Tre Konger, og der kan man høre til søndagens gudstjeneste evangeliet fra Matthæus, kapitel 17, vers 1-9. Og vi har jo vores bog her, som I kan se, hvor Sten Skovsgaard har gjort sig nogle tanker omkring det andet vers i kapitel 17. Overskriften lyder, et kig ind bag forhænget. Og så står der i Matthæus evangeliet, kapitel 17, vers 2. Han blev forvandlet for øjnene af dem. Og så kommer selve udlægningen her. Jesus blev forklaret for disciplene på bjerget, og det er mere end én forstand. For det første forklares han ved, at hans ydre forvandles eller ændres. Det stråler fra ham, som fra solen. Og for det andet forklares det for de tre disciple, så det ikke er til at misforstå, hvem Jesus er. Han er min elskede søn. Ordene, som lød ved Jesu dåb, bliver her gentaget for disciplene under endnu mere dramatiske forhold end dengang ved Jordan, da Jesus så Guds ånd dale ned, ligesom en due komme over sig. Der er ingen tvivl om, at disse oplevelser på bjerget skal tjene et ganske bestemt formål. Det er jo et arrangeret møde. Jesus ved godt, at det skal ske. Det kommer ikke bag på ham. Det er ham, som tager disciplene med sig op på et højt bjerg, står der. Så det er altså ikke tilfældigt. Det er aftalt spil. Det er et stævnemøde, hvor disciplene nu, alene med Jesus oppe på bjerget, skal have lov til at få et kig ind bag forhænget. De skal have lov til for et øjeblik at se, hvad intet menneske ellers får lov til at se eller at opleve. Formålet er, at de skal styrkes i troen. De får lov til at opleve en åbenbaring, en forklarelse, som gør, at de aldrig mere vil eller kan glemme, hvem Jesus i virkeligheden var. Og det er nødvendigt her inden Jesu lidelse og død. De er på vej til Jerusalem, på vej til lidelse og død. Fortvivlelsen, fornægtelsen, forhånelsen, forfølgelsen, forarvelsen, fornedrelsen venter dem. Alt, som vil true dem, og som vil kunne få dem til at glemme eller sætte spørgsmålstegn ved, hvem Jesus i grunden var, alt det ligger foran dem. Men med dette sidste tegn, eller et af de sidste, vil Jesus nu styrke dem, så de ikke glemmer det. Så de stadig vil kunne huske og kunne holde fast i troen på, at han virkelig var og virkelig er Guds søn. Selv når det hele falder fra hinanden, så skal ikke mindst denne oplevelse stå tilbage i erindringen som et klart vidnesbyrd om, at det hele, alt det Jesus sagde og alt det Jesus gjorde, ikke bare var noget, de selv troede eller forestillede sig eller håbede på. For den dag oppe på bjerget, fik de selv et glimt af Jesu herlighed. De fik lov til at se ind bag forhænget. Og lad os så bede sammen. Kære Gud og himmelske Far, lovet være du, Gud og menneskesøn, for at du kom til vor jord og delte vor kår. Vi vil helst fortrænge lidelsen og glemme dem, som har det ondt. Det kunne du ikke. Du gav afkald på din magt og herlighed for at blive som en af os. Du drak det bitre bæger til bunds for vores skyld,
Og først sent så vi, at du ved din død og opstandelse viste os Guds herlighed. Vi takker dig af hele vort hjerte, og vi beder dig, giv os mod til at slippe vort eget, hvor det hindrer os i at følge dig. Lær os at indse, at også vi, ligesom et hvedekorn, må falde til jorden og dø, om vi skal bære meget mere frugt. Men selvom vi ikke magter det, er du vor frelser, fra nu og til evig tid. Og lad os i fællesskab bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og så vil jeg gerne opfordre til og invitere til, at uanset hvor du befinder dig, at du rejser dig op for at modtage Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Og så vil jeg gøre opmærksom på, at på søndag, der åbner vi op her i Klosterkirken for en minigudstjeneste. Der er mulighed for at komme herind. Der vil ikke være fællesang, der vil ikke være altergang, og der vil desværre heller ikke være dåb. Men vi vil holde en minigudstjeneste med evangelium og prædiken, og koret vil også synge nogle salmer for os. Til gudstjenester må vi være 60 personer herinde i Klosterkirken. Disse gudstjenester vil ikke blive streamet, men det gør vi med vores onsdagstanke. Og med de ord så vil jeg ønske jer rigtig dejlig onsdag.